Jeg har fået to breve her. Og nu skal I høre her. I to, I har været med til at lave et skjul, hvor vi kunne skyde krave. Så I har været med til at, hvad hedder det, forvalte naturen. I har været med til at passe på naturen, og I har været med til at skabe jagt og mere natur. Og så samtidig så har I fået sådan et brev fra Danmarks Jægerforbund. Og den vil jeg gerne læse for jer. Og der er en pris for jeres indsats. Prøv, det er til mig, det der. Det er til mig, det står i hjertet. Det er det. Her, der er først til Astorias. Og der står her. Kære Astoria, velkommen som juniorjæger i Danmarks Jægerforbund. Vi vil gerne byde dig velkommen som juniorjæger i Danmarks Jægerforbund. Og som bevis for, at du er juniorjæger, og du har været med ude også nu, og faktisk været på din første kravejagt, og vi har skudt en krave, så vil jeg gerne have lov til at overrække dig den her medalje på vegne af alle Danmarks jæger og Danmarks Jægerforbund og din farmand, fordi vi er meget stolte af dig, som er sådan en guldmedalje, hvor der står juniorjæger, jægerne, Danmarks Jægerforbund. Og det er din medalje. Og den er meget, meget særlig, og der er ikke ret mange af dem, så den skal du passe på. Og den vil jeg gerne have lov til at sætte på dig. En rigtig guldmedalje. Er den ægte? Den er ægte. What? Ægte guld og ægte sølv? Det er en ægte medalje. Jamen, så er der ægte og det samme gælder jo dig, William. Du har også fået sådan en, så du er også blevet medlem af Danmarks Jægerforbund. Og herinde i det her, der står faktisk det samme til dig. Kære William, velkommen som juniorjæger i Danmarks Jægerforbund. Vi vil gerne byde dig velkommen som juniorjæger i Danmarks Jægerforbund. Og som bevis for, at du er juniorjæger, så får du en juniorjægernål, ligesom jeg står her på. Og fordi I har været med til at bygge det her fantastiske skjul, og vi har skudt kraver hernede i dag, så har vi gjort en indsats for naturen, ikke? Og vi har gjort en indsats for andre vildarter, og I er nu på jeres første trin på vej ud til at blive rigtige jæger. Så derfor vil jeg gerne have lov til på Danmarks vegnes jæger og Danmarks Jægerforbund og din farmand har lov til at sætte den her nål på dig. Rækker hul i din jakke. Ja. Det er min yndlingsjakke. Tillykke. Tillykke. Du tager lige hatten af, når man siger tillykke. Mm. Tillykke. Vi skal gøre det med den anden hånd og det er okay. Vi kan godt tage den over i den. Tillykke.